Jeg sagde til den, kom i biografen, mand. Altså, Charlie Ninja. Møg, mand. Hvad? Psykopat, lige, mand. Hvad, mand? Så kom du af om bag der, hva'? Kraftedeme, mand. Ja. Hvad laver tacklen den? Ja. Jeg låste den, eller ikke tacklen, men den tjernede ninja. Har jeg låst mig om bag dørene. Jeg kan ikke komme nogen steder.